Hashim Kadri, Don Deaton, der kan sparke herfra, Don Deaton! Don Deatons venstre ben viser en vej ud af krisen for OB. Glæde på lægterne, glæde nede hos Søren Krogh og trænerteamet, og selvfølgelig også forløsning for manden her. Der kommer afleveringen fra Kadri. Kommer stille og roligt ind over midten. Deaton, som virkelig også har været stærk i de her afslutninger. Men Randers ved jo, at det er præcis den vej, han tager. Udefra og ind til sit gode venstreben. Der har han så sin fart med sig. Sæsonmål fra Don Deaton. Det er klasse. Og han var ikke tiltænkt den rolle ind fra start. Han kommer først lidt senere.